kigger. Ej, det er fandme for klamt, det vand der. Jeg ved det fandme ikke. Nej, ingenting perfekt. Ikke Ja. Jeg smider lige tøjet først. Ja. Nå. Jeg må ikke kigge på det, fordi jeg har en kæreste. Det må du heller ikke, Philip, fordi du har også en kæreste. Er ikke en eller anden, der gider holde det her? Er du nøgen? Nej, ikke nok. Filmer du? Ja. Okay. Så filmer jeg søen. Haha, det er altså også en smuk sø. Prøv ud Hva? den anden der. Prøv ud Kan du se, ikke også? Den ensomme mand. Hallo, jeg har sagt, du får 200 mere, hvis du fanger en anden. Det er den ene. Ej! Hvis du bringer den. Det her, det bliver det sjoveste, jeg nu. Hop i nu. Prøv at tage en hoved. Ikke hop i der voldsomt. Du ved Hallo, er der ikke en eller anden, der har en elastik? Jeg tror, hallo, hvad fanden laver I, mand? Lad være med at gå ind foran bumser. Marianne, nu slapper Kom så, du lige Marianne. af. Kom så. Det er fandme godt, det der. Lige præcis. Så var det koldt. Så er det bare i. Du skal ud og svømme. Du har lang vej foran dig, Marianne. Hvor er det klamt, det der. Der er ingen, der tager redningsvesten med dem. Var det godt? Nej, jeg skal ikke nu. Jeg skal overholde tøj på. Jeg fryser helt vildt. Jeg har aldrig oplevet noget lignende, altså.